Halløj og velkommen til. I dag der skal vi se event sammen med Sagi og Bimse. Og det var et udmærket event. Ikke det bedste jeg nogensinde har set, hvis man sammenligner med det for eksempel Ariana Grande eventet der var før. Det var noget bedre. Men lige nu der kan man så ikke spille. Og det betyder så at der er en ny sæson i morgen. Eller på dagen I ser det her. Og så regner jeg med at spille. Om det bliver solo eller om de andre magter at spille. Det må vi se til. Men ja. I kan se eventet her, hvis I ikke har set det. Det har I nok højst sandsynligt gjort. Eller så kan I gense det her. Eller så kan I bare se vores reaktion på det. Ja, hvad jeg har lyst til. Men ja, lad os bare komme i gang. Så er du bare den, som makker den her. Wait, what? Jeg har den ikke lige... Det kan jeg... Jo, det kan jeg godt, det kan jeg godt, ja. 3, 2, 1, nu. Hey. Har I sådan noget, hvad hedder det, andet lyd på dog? Med ja. Dialog og sådan noget på? Yeah. Noget af det er meget lavt, men ja. Alt midt er på 0. Nå, det går du lige. Kæft, de spænder hurtigt dem her, what? Der er... Holy shit. Jeg er sat med en controller, der er blevet skruet op der. Hvordan? What? How? Kæft, det hugger lidt det her. Kæft, det er lort. Men næsten ikke musikken på den, sådan langt væk. Det er gået i gang endnu! Nu vil jeg gerne gang. 3 minutter og 28 sekunder. Hvor fuck kan du se det henne? Jeg står lige, den, lige om luften, er der en timer, Bimse. Åh. Oh. Okay, jeg hoppede rundt under den. Det kan jeg se. 5, 4, 3, 2, 1. Jeg crashed! Åh nej. Åh, fuck. Joke. Jokes. var det der åndvålende? Der er en, der livet. han så det der, og så livet han. Det var da også skuffet ind. 0 ud af 10 herfra. Altså, det var en advarsel, så livet han var. Ah, du ved det. Det er en det. Det kunne Sark ikke finde på. Det ser han et lille lager, ikke? Jamen, det er det. Har man været oppe i den der i løbet af sæsonen, eller hvad? Ja. Så okay. Man skulle ind spille sådan nogle spil, og så alt efter, hvor godt man klarede sig, så kunne man komme ud med fuld guldlåd eller epic loadout og sådan ting. Det var voldsomt. Den er ret fed, eller kan den ikke få mig derop? Jeg tror, fordi der er så mange, der skal op på en gang. Hvis lige... Det er ikke min tur. Er det det, du siger? Ja, muligvis. Så er det nu. Op and away. Hvorfor sikten der flashbanger? Ja, okay. Ja. Det er så, her har man været op før. Eller det har I så nok ikke. Yep, der har jeg været mange gange. Det er standard tirsdag herfra. Wait, hvor er I henne? Kan jeg se jer? Næh. Der står 0 på min rygsæk. Det er det, du er så faktisk med. Ja, det gør det som mig. Wait, der er nogle folk. Men var det ikke der blev sat bomber på? Jo, tror jeg. Hvor er der folk? De kommer gående på gangen. Ja, jeg ser dem. Wait, er du så der? Næh. Nå, vent, er vi kommet i fængsel? Ja, muligvis. Once this patrol passes, I'll get you out of here. Okay, nu står der noget andet på det der backpack. Det lyder jævnt klamme. Ja. Yeah. Okay, hvad sker der? Så nu er de gået ud, så kan vi komme ud herfra. Det er det, hun skal sige. Nope. Jo. Hvor er I henne? Hvor er I henne? Hvor fanden er det? Nå, det er efter dem. Wait, hvor er I henne? Jamen, jeg er ikke. Det er mig og fire andre her. Jeg har fået en nyt squad. Jamen, jeg har også fået en nyt squad. Ja, jeg har en kat. Hvad, man skal hoppe? Wait. Jeg tager ikke forholdet! Nå, man skulle ned. Det var meningen, jeg failede hoppet. Han skal ikke... Han vil stoppe op ham her. Lad nu være, du er tyk. Wait, der er nogen her. Jeg failede også hoppet. Nå. Jeg tror, det er meningen, man skal længere ned. Vores hold er møglang bagud, så. Ja. Fordi vi er først lige kommet forbi hoppet. Vi står og venter, hvis den... Kom nu, I er så langsomme. Der kommer Sagi. Hej, boys. Hvor er Bimsen? Jeg står herovre og ældedanser. Ja, han er ikke med. Nej, han er ikke med. Et andet sted. Han er på et dårligt. Ja, jeg er med Black Knight. Ja, der er ikke nogen Black Knight her. Vi tager en pumpkin fyr. Ja. Og en nisse. Skal vi få dem ud den der? Sådan. Across the bridge as quickly as you can. Across the bit. Det er den her vej. Jeg bliver blokket. Holdet havde om mig. Ja, men det var også en, der gjorde mig. Juleelfen, kan vi lige... Fyr. Wait. Det er spot. Jamen, se nu der. Ja, vi skal bare løbe, tror jeg. Slalom. Hvor er Bimsen? Det er, man skal ikke beslå slalom. Det tager meget lang tid. Jamen, fucking den der elf igen. Den er sådan, at det er håbløst. Men det er også folk deroppe. Og der kommer folk, der skyder. Ja.
Vi står lige her sådan ved siden og kigger. Rammer sådan bare det bimse. Det er, ja, det er ikke langt fra. Hvor, altså, Bimse, du gider bare ikke være med holdet, eller hvad? Jamen, jeg forstår ikke. Er vi sådan delt op i grupper? Ja, yeah, muligvis. Det tænker du alligevel. Fucking kølok, vi har med der. Hvor skal vi hen? Der er noget, der blinker herovre. Jeg er klar. Ja, det kan jeg se. Til den dårlige gruppe, så er der en timer på sådan en væg. Det er, jamen, det er også den. Bare rullet, ja, den har det, det godt. Det. Jeg skal... Nej, jeg fucker jer bag 11. Kommer til at bodyblock dig igen. Ja, men det er godt. Fucking Coucher. Du er et håbløst menneske, altså. Ej, hvor jeg ikke håber, han kommer med i live. Der er en trillebør. Au, den rammer mig. What? Klassisk kønne. Der er en på holdet. Ja. Kæmpe jyde. Den trillebør rammer også bedre end Bimse, så. Au. Dårlig. Jeg tror, vi er samlet nu, er vi ikke det? Jo, muligvis. Jo, der er nogle andre skins her. Jo, der er mange folk. Ej, men jeg gik til bilen. Dang it. Ej, den der elf skal stoppe med at stoppe op. Ja, den er... uendelig spot. Jeg er lige bag dig. Ja, jeg er lidt bagved jer. Åh, der vil jeg gerne ind den. Ej, jeg kan se jer. Det er sådan lidt hukket. Der vinkes. Sprøjsende. Wait, what? Galt er mange æg. Det skal lyde, så ikke. Ja. Go, go, go. Jeg glemte at høre efter, hvor er det lige, vi skal hen? Jeg tror, vi skal... Ja... Der er en gylden banan. Wait, what? Den flosser! Hvem siger, det kan du også? Indtil videre er det meget noget med bare løbing. Jo, lidt running simulator. Det er sådan en Roblox game mode. Sikker. Det kunne det meget vel være. Hold nu. Med en stand bliver ikke stoppet, hvis man går rundt. Spil nu! Det var ikke den tur, vi var med i, men det er her vi går. Ja, yeah, men jeg tror ikke, jeg kan komme med nogen af jer, faktisk. Jo, der jo, vi samlede igen. Ja, ja, ja. Chiller. Altså, det er en meget stor UFO, det er, ikke det? Jo, lidt meget. Rigtig meget. Men man kan ikke gå ned. Så hvad er det, vi skal se? Nå, det er... Det corny, det blev taget op af UFO'en. Ja, ja, ja. Det er jeg overhovedet ikke følelsesmæssigt investeret i det der. Det må du gerne smadre. Ja, det er faktisk enig. Så... Hvilke backpacks? Den, du har en rygsæk på. Nå, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja, det er smart. Okay, I'm gonna start the arming sequence. Hvad er det for nogle bomber, der er de der ting, der er på? Ja, det tror jeg. Ja, de bliver lige nu. Springer vi i luft nu? Det er smart, det der, ikke? Endeligvis, det får ikke lov til at udlægge det, fordi... Nej. Wait, hvorfor? Ej, det er ikke den måde, man løfter det, for hvis det der begynder at stige, ikke? Hey! Det er Kevin! Kevin er væk! Kevin! Han skal hoppes på! Wait, kan man det? Hvorfor kan man det? Kevin! Jeg er bange for at dø, for jeg mistede 7 mand. Jeg tror ikke, du kan dø. Det ville være rigtig rift, man kunne. Watch. Lige om det bliver rift. Hæft, Kevin har taget på, altså. Han er blevet en stor dreng. Hele list. Åh nej, betyder det, kommer zombier igen? Yay! Yeah. Hahaha. Han er super. Men hvor er I henne? Nej, tak af det her. Au! Hvad fuck? Han dræbte nogen! Wait, what? Han dræbte en! Wait, what? Der er en, der så ud! Wait, what? Au! Der er en, der så ud der! Åh, nej! Wait! Åh, nej, åh, nej, åh, nej, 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 nej! Wait! Au! Der er bare, der ryger der! Vi skal ramme ham! Hårdt! Au! Ikke så hårdt, okay. Wait! Wait! Er alle død? Næh, hvor er folk henne? Ja, vi dræbte ham. Og I derovre? Næh, det er ikke engang. Så den der døde, de er bare døde. Er I døde? Nej, nej. Nej. Ikke noobs. What? Der var bare nogen, der døde. Jeg forstår bare ikke planen med, at vi smadrer det, for aliens ikke smadrer det. Nej. Men... spring i luften. Men det er ligesom, at vi er meget færre, end vi var før. Jamen, de er gone.
Bimse, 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 Bimse. You played your part. Now I have to play mine. Hvor er der en timer på den? Vi har 2 minutter. Wait. Hvad skal... Vi skal bare stå og... Vi skal tilbage til øen nu. Vi har 2 minutter. Jamen... Ah. Jeg ved da ikke... Så står jeg bare her og venter. Altså det er ikke lige spildet tid. Det spilder tid, er det ikke? Vi tjekker lige, om vi kan komme videre. Jamen døren er lukket bag os. Det vil sige, at der ikke er nogen der. Hvad fanden? Altså Kevin ser... Reboot! Ved du hvad? Åh! Åh! Kæft, du er klog. Big brain! Reboot den lige! Hen til Kevin. Den bliver blå. Nå, men vær rolig. Vi har reddet jer. Åh, nej, hvis vi ikke gjorde det her inden for de der 3 minutter. Så må vi også stoppe i bare at være død. Jamen, det er ligesom, der er mange af dem, der er død allerede. Får vi et valg nu, eller hvad? Mm. Jeg vil håbe, at vi kan lov til at vælge. Jeg kan godt lide at vælge. Ja. Åh, giv mig det gamle map. Hvis vi får valgmuligheden med det gamle map og det her map, og de vælger det her map, så skriver jeg en superskridt til mig. Er det som om vores mate er fuldkommen ligeglad med, at vi har reddet Kevin? Ja. Yeah. Ingen respekt. Åh, vi tæller. Vi er oppe af. Ja, ja, ja. Moving on up. Det er det, som om Morgan er ude. Ja, vi har kun 1 minut og 14 tilbage nu. Ja, på god tid. Ja. Jeg tænker, hvis man dør, fordi man ikke kan finde ud af det der tid. So bad. Det var bare bandet. Jeg var aldrig ind igen. Det er mørkt. Jeg synes bare så, den ser Macarena. Åh! What? Den er nice ud, det der. Den nye map er bare helt mørkt. Det var som en night vision goggles. Det ser ikke nice ud, det der. Wait! Okay, Kevin rød bare igennem, Kevin. Okay. Okay. 30 sekunder. Nej, det ser den også ikke, den der. Den er ikke bemandet. Nej. Er noget, det stiger. Hvad kommer flere Kevin'er? Nej. Jo, hvor er den? Kevin mod Kevin! Det her, det er fandme pappa og Kevin, de har bevejlet herinde. Jamen, vores Kevin er jo blå. Den anden er lille. Der er mange Kevin'er. Der er mange. Holy shit, wait, what? Oh my god. Kevin sæson! What? Hvor var vores blå? Tiden er gået. Oh. Tid er det smiley. Den er faktisk meget ked af den. Det er også lidt smadret i hele verden. Ja, muligt. Nej, jo, ja. Yeah. Au. Fuck. Flashbang. Fucking hell. Og skudt af Navi. Det er ikke det gamle map, så meget kan jeg sige. Det er det ikke. Men det er også ved at dø. Det er rigtigt. Oh. Det er faktisk rigtig meget ved at dø. Au. Au, hvorfor Kevin. Kommer den der? Relax. Kom ind med en kugling. Det lyder nok kugling. Jeg ved ikke, om det bare skal styrke ned og bare udlægge alt. Det vil kunne noget. Den skal lige ramme, der man rammer den. Ja, smask. Så, okay, fint. Ja. Så vågner vi. Nej, det gør vi først om et par dage. Nej, hvad? Wait, what? Nej, nej. Det er jo løgn. To be continued. Okay, det var ikke løgn. Hvorfor skriver de 8 med bogstaver? Okay, det er sådan lidt... Der kunne godt have været en... Okay, det er kun 12 timer, vi skal vinde. Det er faktisk... Altså, ja, så det er i morgen. Kunne ikke have været en teaser? Jo, det synes jeg også. Der mangler et eller andet. Det er sådan en teaser. Ja. En lille teaser. Ja. Jeg hørte den en, der rettede op. Ja, det kunne jeg også høre. Wait, what? Jeg er klar. Så er vi fandme i Q i 13 timer. Jamen, hvad er klokken om 13 timer? Den er vel... Hvad er klokken? Den er vel 11 i morgen? 13 timer. Altså, hvis du... Det er klokken 11 i morgen. Altså, jeg vil bare være ærlig og sige... Det bliver en 510'er herfra. Fedt ned i den der ting med animations. Ja. Utrolig nederen bare løb rundt. Ja, egentlig. Det var ikke lige det, altså, det fedeste event. Du var ikke med til at jeg andre grænte der, men det var altså noget bedre. Ja, der skulle jeg have været der. Ja, det skulle du. Pis. Ja, det var godt. Det her, det var sådan lidt... Ja.
Det er da fedt at se Kevin igen, men altså udover det. Så. Men død mappet nok til, der kommer nyt? Jeg tror jeg ikke. Der var tre ting, der styrtede ned. Ja, og altså ellers er det ikke kaldet sig sådan. Jeg tror først, det er når der kommer chapter 3, at de så laver et nyt map igen. Det er mit gæt. Ja. Ja. Så vi ses en gæt. Gang til næste sommerferie, chapter 3. Ja, måske. Der er vi back. Ready back. Husk, yeah. At slå klokken til sig for at vide om 3 år. Når ja. Pimse uploader sin årlige video. Brug vores kode af Ice Shop med, eller se nogle bitches. Også det. Har du egentlig stadig en kode, Pimse, når du ikke uploader? Hvorfor skulle jeg have listet den? Det er selvfølgelig har han stadig en kode. Den er mere aktiv end nogensinde, ligesom min. Det er lige meget, om man ikke spiller. Bare brug den. Okay. Der er bare mange, der har fået den fjernet, har jeg hørt. What? Jeg har ikke været inde at kigge. Fucking bitch. Hvad er nu den rød? Nej, den er ikke. Nej. Den er stadig. Ja, det er Exit Fortnite, are you sure? Yes, vi kommer tilbage i morgen.